Ja, nu vil jeg så vise noget om, hvordan man laver de forskellige dekorationer i brus. Når man spiller brus, så står ens, lad os sige, det modstanderholdet, som hedder kongen og høvdingen. Og i brus er det vigtigt, at man finder på nogle skøre navne til hinanden. Og det kan enten være, ja, det er den, der laver regnskabet, som finder på, hvad navn det skal være. Og det er alt efter temperament. Man kan vælge, hvad man vil kalde folk. Men det er en del af det går ud på brus. Jeg spiller så sammen med smeden, og lad os sige, at jeg selv hedder dykkeren. Som jeg viste før, så skal man, har man fået for eksempel 6 stik i en runde, så får man 2 streger. Alt over 4 stik giver streger. Og de ser bare sådan her ud, almindeligt. Så spiller man i brus 40 streger ned her. Her er kun 25, men det er for at vise, hvordan det kommer til at se ud. Lad os starte med det, der hedder en jernstreg. Det er sådan en diagramstreg her. Og den går også 5 ud. Jernstregen får man, hvis man får de 5 første stik. Det vil sige, at man kan se, at der hos holdet ligger stik her, og så har han måske de 2 næste. Så har man de 5 første stik. Det giver jernstregen. Så er der det, der hedder en fløjtestreg. Den ser sådan her ud. Og det er, hvis man har siddet i spillet og samlet, så man har 3 ens. Og det kan være 3 ens 0-kort. Har man en fløjtestreg, så fløjter man. Lægger dem ned, fordi så har man udspillet, når man har fløjtet. Man kan også have 3 ens i 9'ere. Så fløjter man også. Og lægger ned. Og er det sådan, at min makker har en god hånd i 9'ere, så fløjter han først. Eller han fløjter måske først, og har så udspillet. Er det ham med de 3 8'ere, der fløjter, så er det ham, der har udspillet. Og så skal de alle 3 slås, og det er så lidt heldigt, at min makker kan det. Er det sådan, at han har, som sagt, så er det 3. højeste kort, det er galhunden. Hvis den er med i kombinationen her, jamen så kan de 3 9'ere faktisk ikke slå den fløjtestreg. Så hvis han fløjter først, så er det ham, der har udspillet. Og så skal han se herom, han kan slå den, og det kan han faktisk ikke. Er det 9'erne, der fløjter først, så lægger han det udspil ned, og den kan så ikke blive slået af de her 3 kort, fordi alle 3 9'ere skal slås for at slå udspillet. Og det gælder med alle fløjtestreger. Alle 3 kort i fløjtestregen skal slås. Det var fløjtestregen. Så kan vi tage den, der hedder vågestreg. Og i brus, der kan man våge, at det næst højeste kort ikke bliver stukket. Det vil sige, at man våger med brus. Så lægger man den ned og siger, jeg våger. Eller også så siger man våg. Og så ser vi, hvad personen herover har af kort. Og lad os lige give nogle kort til den sidste herover. Jeg har våget. Han kan vælge at lade være at stikke den, det vil han ikke. Hvis han vælger at lade være, så er det mig, der får stikket hjem her. Og så har jeg fået den vågestreg, jeg tegnede før. Jeg er uheldig, at han har spidsen og stikker min vågning. Så sker der det herovre, at man tegner, at han har slået den. Og det tegner man ved, at de får en okso. Og
Oxo betyder bouillon på engelsk, hvis man er interesseret i det. Det vi så får herover, det er, at vi får briller. Så må vi lære at se os for. Og det tegner man så i regnskabet. Og det er jo noget ærgerligt at få et par briller. Lad os sige, det var gået lidt anderledes, at jeg havde haft nogle andre kort, og min makker havde haft Brugsen. Så havde jeg havde jo nok spillet 7'eren ud, så den siger vi, jeg ikke har. Og så fik jeg lige en 7 igen, og så ser vi her. Jeg spiller et S ud. Fyren herover vil gerne se, om han kan samle en medhund måske, så han smider bare en 8 ud. Og så vælger min makker at våge. Og så siger han våg. Og så kan den sidste modstander herover kan ikke stikke kortet og lægger så bare et 0-kort ned. Og så fik vi vågningen hjem. Og så ville vi have fået den vågeprik, der er herovre. Så er der den næste dekoration, som jeg lige vil tale lidt om. Det er grisehalen. Og grisehalen, den kan man få, hvis man stikker en 7'er. Nej, man kan få den, hvis man stikker kongen, som har slået en 7'er. Jeg smider en 7'er ud, og så har personen herover så klørkongen. Eller sparkongen. Det var godt, de lige lå sammen. Jeg siger, han har begge to. Så siger han, den stikker jeg. Og så håber vi, at min makker har spar eller klør dame herover. Og det havde han sørme ikke. Så nu må vi lige skynde os at finde den. Her var spar dame. Den smider hun eller han ud. Sådan, så er den stukket. Altså en 7'er i udspil bliver slået af en sort konge, som bliver slået af en sort dame. Så har man fået den dekoration, der hedder en grisehale. Men nu vil jeg vise, hvordan man får dekorationen med hund, ged, med buk. Man kan kalde den, hvad man vil. Men lad os sige, at vi starter på en ny runde. Jeg har fået den her hånd, og det er mig, der har udspillet. Og jeg har galhunden, og jeg har spidsen. Jeg mangler bare brus i midten. Jeg har udspillet og smider 7'eren ud. Så ser vi, hvad de andre kan her. Han kan ikke stikke 7'eren, så han ligger bare en 5'er. 7'erne, det var dem, der var gode i udspil. Min makker kan stikke min 7'er med, og ville så få stikket. Så ville der være en fare for, at de fik at vi kunne få en grisehale, hvis vores modstander stak med en af de sorte damer. Nu vil han gerne samle på 3 ens. Han håber måske også på at få brusen. Så han smider ud og har ikke stukket mig nu. Så ser vi, hvad den sidste person har her. Det var godt, han ikke stak mig, fordi der var en sort dame. Og så kunne de faktisk have fået en grisehale. 7'eren kan ikke stikkes af S'et, så han smider bare et 0-kort. Så fik jeg stikket. Jeg vender mit stik, og så med spænding tager jeg... Wow! Med! Jeg fik minsandten med hunden. Det er de 3 kort her sammen. Nu ser vi lige, hvad der sker for de andre hold her. Der skete ikke noget særligt, og hvad skete der herovre? Ej, det var da helt utroligt. Han havde fået en fløjtestreg i konger, så han fløjter. Og herover skete der heller ikke noget sådan helt vildt. Lad os sige, at min makker han er noget hurtigere end jeg er til at fløjte. Så er det jo faktisk ham, der får udspillet. Men fordi når man får med hunden, så får man faktisk udspillet lige meget, hvad der end er sket her. Så jeg lægger min medhund ned,
Og så tegner man med hunden i regnskabet. Og nu var det sådan, at min makker jo også fik en fløjtestreg, så den skal vi huske at tegne. Med hunden, den giver 5 streger. 1, 2, 3, 4, 5. Og man må selv, om man kalder for medhunden for en ged, en medbuk, eller hvad man synes kan være sjovt. Jamen, så tegner man en flot medhund herover. Og her er der nogen, der spiller med, at det gælder om at tegne så flot som muligt, og ja, det kan man gøre, som man vil her. Men det gælder selvfølgelig om at få tegnet medhunden til regnskabet, så at man kan vise, at det var noget af det, man fik gjort godt i spillet her. Altså 5 streger og en ged får man, og så fik vi også en klottestreg, som man tegner på med det samme. Det var jo ikke så tosset. Så vender jeg stikkene her, og han lægger bare sin stik ud her, eller sin kort ud, og det samme gør vores modstandere. Fordi jeg fik stikket, så tager jeg også op først. Så tager jeg 3 kort op. Ej, hvor er jeg heldig. Er du sindssyg? Jeg fløjter. Og nu ser vi lige, hvad de andre hold får. Han kan ikke stikke min fløjtestreg. Han lægger så sin kort ned. Og hvad må min makker have fået? Han fik 2 bønder og et 0-kort. Og dem lægger han også ned her. Og jeg fik den sidste. Det var heller ikke noget, der kunne slå de 3 S. Min fløjtestreg, den giver en fløjtestreg mere, som jeg tegner på regnskabet. Og så har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stik. Det vil sige, at jeg fik de første 5 stik. Og det gav, som nævnt før, en jernstreg. Den tegner jeg på med det samme. Så ser vi, hvad der så sker i spillet her. Nu er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gået 7. Det vil sige, at jeg kun skal tage 2 kort op. Og så ser vi, om vi kan få alle stikkene. Hvis vi får alle stikkene, så sker der nemlig noget rigtig godt. Okay. Jeg prøver at smide en 7'er her. Så ser vi, om den kan blive stukket. De kan ikke stikke den. Og hvad sker der mon herovre? Han kan heller ikke lige stikke den. Han smider sin laveste 9'er ned. Og hvad med her? Nej, han kan ikke stikke den. Han smider bare den der. Ja, sådan der. Så fik jeg også det 8. stik. Så har jeg kun en 6'er tilbage. Den smider jeg ud der. Og den bliver ikke stukket her. Og klør 9 er det højeste af stikkortene før trumferne. Så den er jeg sikker på, at min makker kan få stik på. Så det fik han lige. Og den kan ikke blive stukket af 5'eren, han havde tilbage herovre. Det vil sige, at vi fik alle 9 stik. Det der så sker, det er, at vi får alle stik over 4. Det vil sige, at vi får 5 streger. 1, 2, 3, 4, 5. Og så fordi vi fik alle stikkene, så har vi givet modstanderen dårlig morale, og det er en pispotte. De er simpelthen lige vundet sig en pispotte, fordi at vores hold spiller så helt utroligt godt. Den tegner man så på. Og det er jo ikke så fedt for dem at have fået den dårlige morale her. Så man kan roligt sige, at vores hold fører, og vi fik os en masse streger i den her runde. Jeg vil så også sige, at jeg havde snydt lidt og pakket kortene for at vise de forskellige dekorationer, man kunne få.